Altså, det har jo været rigtig sjovt at arbejde med så lang tidsspænd. Vi starter i 1500-tallet, og vi slutter i 1920. Det vil sige, at vi når ligesom næsten hele kostymhistorien igennem. Der er rigtig meget syg. Jeg tror, jeg tør slet ikke tænke på, hvor mange timer det har taget, fordi alle kostymer er syet helt fra bunden. Men jeg tror, mit største fokus har været ligesom at plukke op de bedste ting for hver tid. Og så ligesom jeg er en oversætning, eller min egen personlige version af det. Så til eksempel har jeg plukket op renæssancen af de store pibekraver, og jeg har plukket op pelsen og perlerne og de ting, jeg synes var bedst for perioderne.